bag mig her ser I Absalon. Absalon var en stormand af Hvideslægten, som var grundlæggeren af København. Det har man i hvert fald troet, indtil arkæologiske fund for nylig har vist, at København måske er meget ældre. Absalon var en stor kriger. Han var biskop, og så var han søn af Asari, som udover at være, også være rig, som navnet antyder, var fosterfader til Valdemar den Store, den første danske konge, der rigtig fik styr på det danske kongerige. Familien Hviderne er en af de væsentligste danske familier. De har opfostret konger, de har ejet det meste af Sjælland, og ved en enkelt lejlighed bliver de endda beskyldt og dømt for at have myrdet en dansk konge med knivstik ved nattetide i en mørk lade ved Viborg i Finderup. Hvis du vil vide mere om det, læs min Danmarks historie.